Hej, det er Mikkel Lejen Gamer igen, og vi er i vores Minecraft Let's Play survival igen. Og sidste gang der sluttede det med, at vi fik lavet vores iron og sådan noget. Og wow, så skal jeg lige for, at det lægger virkelig meget. Nej, det må være bedre. Okay, ja, det var det bedre. Men ja, det var det, vi stoppede med sidste gang, og jeg tror, at lige kom det der, fordi jeg er lidt sulten. Og ja, i det her episode havde jeg tænkt på, at vi sådan skulle begynde at lave os på noget hus, og jeg havde sådan tænkt på, at jeg havde tænkt på, at vi kunne sådan, jeg lige prøve at vise det sted, jeg havde tænkt på, at vi skulle bygge. Jeg havde sådan tænkt på her, hvor det er sådan en stor åbning, og så fælder vi alle de her træer, så sådan der er helt åben. Og så putter vi glas hele vejen rundt, så sådan det er lukket, så der ikke kommer nogen monster og sådan noget. Og vi lukker nok også herfor, fordi ja, der kan vi komme hen. Og så laver vi sådan en på en måde, så lever vi hernede. Og det tror jeg bliver fedt nok. Men jeg tror lige, jeg vil lige gå tilbage og... Ja, nu har vi jo helt vildt meget iron. Så jeg tror faktisk, vi kan allerede lave iron armor. Ups, det var da ikke den her vej. Hvor er det sådan lækker stadig? Hvad sker der? Off. Har vi sådan en tomat? Det er lidt bedre, tror jeg. Ja. Er det klar? Okay. Jeg må putte den lige nu. Seriøst? For der tror jeg det var. Det lægger stadigvæk. Nå. Ja, det er. Jeg tror det er efter jeg har de der 2 videoer. Og min computer er fuld af alt muligt, som der nok ikke skal være inde på den. Men jeg skal også snart have omstillet min computer, fordi at den er virkelig ved at være ringe. Så ja. Sidst. Den er også okay. Så er der iron tools. Der var et sværd. Der. Ja. Så laver vi en 2 pickaxes. Ja. Og en skål. Jeg ved ikke. Ej, jeg laver også bare en øks. Til senere. Okay. Skal vi også lige lave nogle kister. Kom nu. 1, 2. Der. 2 kister. Jeg skal lige det her væk. Så kisterne er væk. Så vi kan gå over til der, hvor vi skal bygge. Men vi skal rent faktisk også lige op til overfladen, eller hvad man skulle sige, fordi vi skal op og han har sand til det. Og jeg sådan tænkt på, at overfladen, op til overfladen, det skulle sådan noget den her vej. Men så skal jeg altså også sådan noget som at få det lidt finpudset lidt. Sådan noget som, hvis man lige får gjort så sådan at man har sådan nogle rigtige trapper i stedet for sådan noget. I stedet for sådan noget grimt noget. Sådan som det her. Også tage væk. Det kan også tage væk. Det her tror jeg også vi kan tage væk. Så. Og så kan vi så gøre noget ved det der, sådan at jeg får noget sten. Ja. Okay, ja, vi skal
eller nu når jeg lige sagde, at vi skulle op, bruge den vej til at komme op, så tror jeg bare, at jeg laver nogle stiger her. Jeg vil sådan bruge nogle flere, men jeg har ikke det på det. Prøv at se, om vi kan. Nej, det kan vi ikke. Let's us make some more. Men jeg ved ikke, hvis I har set min sidste episode, jeg tror, at skærmen var lidt lille. Jeg ved ikke, om jeg har fikset det nu. Men det tror jeg, fordi der var nogle ting, som jeg havde gjort forkert. Og jeg tror, jeg har fikset det nu. Men jeg tror sådan her, at det her med sådan, så kommer op her. Okay, vi skal have mange flere. Men jeg er lige nødt til at komme derop. Fordi vi er nødt til at komme derop for 3. 1, 2. Så sådan parallelt, eller hvad man skal sige. Det med at blive net. Lige når jeg kommer op, så er det med net. Okay, lad os bare lige skynde os og få det her. Og så skal vi så op og have noget sand på et tidspunkt. Jeg tror ikke, det bliver lige nu, fordi at nu vil blive nat. Altså. Vi skal jo have noget sand nu. Men jeg er bare bange for, hvis jeg dør. Ja, så bliver det lidt svært at komme tilbage hertil. Eller måske kan jeg bare... Ja, jeg tror, jeg ved godt, hvad jeg skal gøre. Lad mig få alle disse træer. Så smutter vi lige tilbage ned i dybet. Au. Kom nu. Det er tilbage til vores working bench. Lav nogle flere planker. Lav nogle flere sticks. Lav nogle flere ladders. Der. Og det kan godt være, at nogle af de engelske ord, jeg måske siger forkert. Nogle af dem er sådan en mening, og nogle af dem er ikke, og sådan noget. Men hvis nogle af dem, jeg siger forkert, så må I lige sige det til mig. Fordi jeg vil gerne være perfekt. Torches. Og det var med vilje. Altså, jeg ved godt, de hedder torches. Okay, det der, det er virkelig noget. Nej. Stop. Er det ikke fikset endnu? Okay, let's go out and find some sand. Jeg vil lige så godt lige sætte nogle torches rundt omkring, mens vi er herude. Jeg havde sådan tænkt på, at på et tidspunkt, når jeg fik lidt flere ting, så jeg tænkte på, at vi kunne lave sådan en elevator op, fordi så, ja, det var en idé, jeg havde, fordi så ville det være lidt nemmere. Og jeg kender en god en, som der ikke er ret svært at bygge, og den bruger ikke, altså den er ikke ret dyr, og sådan noget, så det er dejligt. Jeg skulle rent faktisk have en af de der gris der. Shit, der er 3. Okay. Au. Ja, nej, det mener du ikke, det glemte. Ja, nok hinanden. Beach fight, beach fight, beach fight. Okay, det tager for lang tid. Creeper. Creeper. Forget. Let me just take all these blocks. Og så lad os lige. Og så er det bare typisk, at der lige kommer ind bag mig og springer mig i luften. Men der er en der. Okay. Kom
Ved du hvad, vi går på træning. Heroppe er der ikke nogen monster. Sand! Ej! Ah! Hvor skal man hen og sand? Åh, der er får. Skrid. Det er får. Nej! Ej, ja. Ja, det. Okay, så skal vi bare have noget sand. Sand. Vi skal jo rent faktisk have en hel masse, så jeg tror, jeg tager noget der. Ja. Så. Ja, nej, vi skal mere. Jeg tror faktisk, vi skal have meget mere, men ja. Dogne mig. Eller abe mig. Ja, jeg tager bare noget der. Og så tror jeg snart, vi er nok. Så må jeg se, hvis der er en monster. Og samler vi sandet. Og jeg synes på, at jeg sådan kunne lave nogle episoder, hvor det var sådan nogle moddet, altså hvor sådan at I kunne komme med nogle mods, I gerne vil se mig spille, og så kan jeg spille dem, og så have det sjovt med det. God. Er det ikke en achievements? Killing a cow. Jo. Har sådan der. Kill skin with an arrow from more than 60. Oh my god. Okay. Ja, okay. Skal jeg passe. Kom her, din skiderik. Og killing. Okay, så giv mig jeres kød. Den er med kød. Kom. Okay. Så skal jeg killing. Bitches.